Her er Kevin. Han er 19 år gammel og millionarving. Han er netop blevet smidt ud af sine forældres ydmyge bolig, fordi han skal til at studere. Det betyder, at han har været nødt til at flytte ind i et socialt belastet boligbyggeri. I en lejlighed på kun 150 kvadratmeter. Og uden havudsigt. Hver dag er Kevin nødt til at tjekke op på sine aktier. For en Axel Rød til en fast ansat økonomisk rådgiver. Og det synes Kevin er meget hårdt. Før i tiden fik Kevin nye spillerfilm af sine forældre hver dag. Nu må han selv helt alene tage med offentlig transport og hente spillene inde i byen. Og betale med den lave uddannelsesstøtte han får, på grund af hans forældres beskedne indkomst. Så hjælp unge som Kevin i det hårdt ramte sæde. Køb og røds ilandskalender.